Skulle jeg satme lave en film om bæredygtighed? Går i fryseren og tager en frysepizza, jeg har snydt lidt i forvejen. Den er her, og den er også lagt i ovnen. Den bliver god, den gør han satme. Alt pap. Ind til svinene her. Og et mere. Og så får man nogen lyn med varmen. Når gang det går i det lorte. Kom så. Ja, det var godt. Jeg sveder allerede. Ej, da kæft. Mine damer og herrer, det er satme med bæredygtighed.